pokalturneringen, hvor Randers AGF mødte hinanden dagen efter. Der var det med omvendt foretegn. Der var det altså AGF, der fik sig noget af en snitter. Var det 2-0 eller hvad? Åh, så er det er den! Lige nøjagtigt af Team Harsh. Der gør det til 1-0. Så glæder sig gameplay. Tror Jenner kommer til at bakke lidt for meget ind. Kom igen, Morten. Ja. Men så skyder han på mål og opsøger. Det var et mål, ja. Muligheden for en eventuel. Jeg vil meget, meget gerne op og have det her ene udbanemål. Lige nu er det ikke et fantastisk resultat. Og så kommer den! Det er så vigtigt, det der. Let's go. Bedst, som jeg sidder og siger, det ikke er et fantastisk resultat, så går han ind og leverer det. Vigtigt. 1-1 står den, og så er det altså pludselig et helt fint resultat at levere videre til holdkammeraten Tamer. Godt, du skyder ind. Og det er, altså, det er en god timing i den aflevering, der er så afslutningen. Det samme. Og så står Edwin og kigger. Så kan han gå over ind. Formationen var der mange spillere inde centralt. Se her. Og så tager han det! Ej, offside. Heller ikke fair. Hvor er det ellers fantastisk lavet? Af Saka. Det svæver jo. Og jeg har set Norges vigtige tiden, og så tror jeg, at det var det. Jep, det slutter her. AGF får de 3 point med nød og næppe. Det må man sige. Hold nu fast. For en kamp. Meget, meget frustreret Helsingør-mandskab. Tamer var heller ikke tilfreds, kunne vi høre, men Jenner sagde det her. Bip, lige meget. Vi får de 3 point, og det gør de, men det var. Og med en meget frustreret Saka. Kan du fortælle lidt ord på din følelse? Jeg ved ikke, om jeg er frustreret. Jeg er nok mere mindblown. Altså, jeg ved ikke, hvad der sker. R9 også, han rører ud ved halvleg. Han har brændt nogle store chancer for mig. Jeg ved godt, det er lidt kontroversielt at smide R9 ud, men det bliver nødt til jo. Hvor frustreret er du? Frustreret? Jeg ved ikke. Eller mindblown, som du nu selv sagde? Ja, jeg forstår egentlig ikke, at jeg ikke vinder. Andet er der ikke at sige. Ja, Akker han siger jo også, at det er en ordentlig direktør, du brænder til at starte med. Og så ser vi skuddet på stolpe, overlægger, og så bagefter en offside, som der var lidt svært at se. Synes du, du er bedst i den kamp her? Om jeg er bedst? Det ved jeg ikke. Jeg har i hvert fald de største chancer, det er helt sikkert. Men ja, det viser resultatet jo ikke, så det kan være fuldstændig lige meget. Og nu har vi fået det her skrevet inde på Facebook. Kan du ikke lige en gang for alle sige, er det Tamer eller Tamer? Det er Tamer. Tamer? Ja. Så har vi det på plads. Yes. Sorry, at vi har sagt det forkert indtil nu. Det går nok. Men du virker også frustreret. Ja, altså nej, jeg er ikke frustreret, men jeg var ikke glad for den måde, kampen forløb på. I modsætning til Saka, så ved jeg godt ligesom, hvorfor at kampen endte, som den gjorde. Fordi jeg har en modstander med al respekt, men han sidder bare tilbage og venter på, at jeg laver et move. Og når man er bagud, sådan udebanemålmæssigt, så kan jeg bare ikke se mening i det. Og det kommer først efter 82-83. Men altså, man kan spille på mange måder, og det var bare den ene måde, som jeg ikke er fan af det derfor. Men vi vandt så. Så det var det vigtigste. Tilbage.